I læste simpelthen rigtigt i titlen, mine damer og herrer. Det er altså blevet tid til endnu en gang i år at lave en Kongerne af Premier League i FIFA 21, som jeg har fået sindssygt mange forespørgsler på at lave, og jeg har simpelthen fået så mange, at jeg tænkte, okay, ved du hvad? Lad os gøre det. Altså, why not? Så here we go, kan man sige. Og jeg ved godt, at jeg ikke fik afslutningen den sidste år. Selvfølgelig bestræber jeg mig på at gøre det i år. Nu må vi se, hvor lang tid der går. Jeg håber, jeg kan gøre det den her gang. Jeg vil i hvert fald gå ind til det med en bedre mentalitet, end jeg havde sidste år. Så nu må vi se, hvad der sker. Men ja, vi er altså tilbage endnu en gang med Kongerne af Premier League. Og som vi kan se her, så skal vi altså bare hoppe direkte ud i det. Jeg vil prøve at tage nogle forholdsregler den her gang, der måske kan gøre, at jeg kan komme lidt bedre igennem serien. For eksempel kan jeg simulere lidt flere kampe. Der er også kommet den der nye metode at simulere på, faktisk, hvor man så kan hoppe ind midt i kampen, hvis det endelig er. Man kan prøve at lave et eller andet med det i hvert fald. Det er min tanke. Men for nu, lad os hoppe ind i det her, og vi vælger selvfølgelig også bare at downloade seneste trupper, så vi har de helt nye opdaterede trupper. Selvom jeg godt ved, at de fleste, der ser den her video, nok allerede godt ved, hvad den her serie går ud på i forvejen, så vil jeg bare lige sige til jer, der måske ser med på serien her for første gang, først og fremmest velkommen til, håber I nyder det, og for det andet, så vil jeg bare lige igen forklare, hvad det egentlig går ud på. Så Kongen af Premier League er et koncept, meget hurtigt forklaret, hvor jeg spiller en sæson med Chelsea, som giver meget god mening. Og på den ene sæson skal jeg så simpelthen bygge det bedst mulige Chelsea-hold, og så skal jeg egentlig bare forsøge at vinde Premier League, og selvfølgelig også andre trofæer, så det er ikke sådan, jeg sidder og er fuldstændig ligeglad med alle andre turneringer, jeg er med i, men først og fremmest gælder det om at vinde Premier League. Det ligger lige ligesom i navnet, kan man sige. Kongerne af Premier League. Det er det, der går ud på. En sæson med Chelsea, bygge det stærkeste mulige hold, jeg kan, og egentlig bare forsøge at vinde Premier League, og så meget andet som muligt også selvfølgelig. Vi skal selvfølgelig have lavet os selv her hurtigt i trænerkarrieren, og der kan ikke være så meget at komme efter der. Det vil bare, man kan sige, vi plejer at gøre som vi plejer. Vi skal have valgt en træner, og vi går med, vi går sgu bare med ham her. Vi kan selv lave resten om. Navnet er Mads Krause, nationaliteten er selvfølgelig Danmark. Og bare lige for en god ordens skyld, så har vi altså fået lavet vores træner her, og det ligner mig på en prik. Altså, skal vi, eller... Nej, det ved jeg ikke. Jeg prøver mit bedste i hvert fald, men jeg er sådan her til at have noget. Virkelig fan af det, virkelig fan af de ting, man kan customize i år også i spillet, så fair play. Så har vi selvfølgelig Chelsea, som vi vælger her, og vi kan altså se, vi har et rimelig højt transferbudget, og vi har også en del høje forventninger. Lad os bare blive hurtigt enige om det. Vi har succes i hjemlandet, det er to, den er høj. Kontinental succes også høj. Eksponering af brand er meget høj åbenbart. Økonomien er der så, ja, det er sådan lidt whatever. Det kan jeg egentlig godt forstå. Talentudvikling er også sindssygt lav. Så det giver jo meget god mening, når det er Chelsea, vi snakker om. Det passer meget godt. Vi skal sætte nogle indstillinger her, og jeg vælger at starte på verdensklasse her. Og igen, så selvfølgelig som altid, hvis det er, at verdensklasse bliver for let lige pludselig, så sætter vi den op på legendarisk, eller i hvert fald gør sådan, at vi spiller legendarisk mod de dårligere hold. Det er det, der er tanken, og jeg sætter selvfølgelig halvlejen til 4 minutter per halvleg, fordi det gør det lidt lettere at komme igennem kampene, kan man sige. Vi skal selvfølgelig have trukket lov til de europæiske turneringer. Det ved ikke, om vi... Ja, det kan vi gøre her. Okay. Okay. Grupperne ligner næsten det, som de gør i virkeligheden. Bortset fra, at vi har Aberdeen i vores gruppe, i stedet for Krasnodar. Men ja, ved du hvad? Det er faktisk fint nok. Vi kan lige så godt gå med de grupper, der er i virkeligheden også. Det gør mig ikke noget. Vi har selvfølgelig fået de sædvanlige invitationer til sæsonopstartturneringen her. Og der er lidt forskellige at vælge imellem. Og jeg tror egentlig bare, vi går med den med den højeste premierpulje. Ikke at der er så stor forskel på dem. Der er selvfølgelig også nogle okay hold med her. Real Madrid, Leipzig, Dortmund osv. Så jeg tænker, det skal nok blive fint. Og så er vi altså i gang med karrieren her. Og vi kan se ud til højre her. Fremtiden er lys for Chelsea med Krause ved roret. Let's go. Kæmpe faner der. Vi kan også se vores gruppe, vi er kommet i her. Er altså kommet sammen med Leipzig, Montpellier og Real Madrid. Så vi får virkelig testet os selv her. Det er jeg fan af. Vi skal i hvert fald lige have tjekket vores indbakke her lynhurtigt. Om der er noget specifikt, vi har fået. Ikke rigtigt der. Faktisk, her. Overblik over målsætninger. Altså, vi skal nå frem til mindst semifinalen i Champions League. Okay. Fair play. Vi skal få mindst én spiller fra Ungdomsakademiet til klubben. En sæson til at spille mindst 30% af kampen den følgende sæson. Okay, fair play. Det kan vi måske nok godt også få kigget på. Opnå en stime på 7 kampe med ren bur i ligaen. Vil det sige 7 kampe i streg? What the fuck? Okay, fair play. Skal kontakt med en ung spiller. Okay.
Som sagt, nå semifinalen Champions League. Slut på, okay, bare top 4 i Premier League. Fair play, vind FA-Cuppen og hold stigning lønudgifter til spillere under 15%. Okay, fair nok. Det skal vi nok gøre vores bedste for at opnå i hvert fald. Jeg kan se, allerførst og fremmest har vi det her træningsdag her. Og skal jeg være helt ærlig, så har jeg ikke rigtig lige styr på, hvad der er sket nu her med det nye. Men det må åbenbart være noget nyt træning. Jeg ved, der er blevet lavet meget med, at du kan omskole spillere osv. Vi har en masse spillere sat til driblinger i zonen, okay. Nogle forsvarsscenarier. Noget, der hedder ekstrem varm kartoffel, simpelthen, okay. I guess vi bare simulerer det. Det her, det skal jeg lige kigge lidt nærmere på, så jeg er helt sikker på, hvad det drejer sig om, det her. I hvert fald skal jeg først og fremmest have sat min, hvad kan man sige, vante holdopstilling. Så det har jeg i hvert fald tænkt mig at gøre, og 4-2-3-1 er en god start i hvert fald. Det er det, jeg har tænkt mig at køre med, og det er det også, vi er inde på super. Måden jeg tænker, vi kører det på, det er altså, vi kører en Kai Havertz offensiv midt her, Werner foran ham selvfølgelig. Hvis vi så kører Kante og Kovacic ned på den defensive, men de selvfølgelig... Ja, Kepa er jo nok bedre i FIFA. Lad os beholde Kepa, fuck it. Så vil vi gerne have en Zuma og Thiago Silva. Jeg stiller egentlig bare op, som jeg gerne vil have, vi kører i virkeligheden et eller andet sted. Chilwell inde på venstre bakken. Venstre midt skal vi have fat i en Pulisic. Og er der andet sådan lige umiddelbart? Selvfølgelig skal vi så også have en højre kant, det må vel næsten være at sige, ikke? Vi smider derud, så... Jeg tænker, det bliver vores vante holdopstilling, det er. Så må vi lige rokere en gang imellem og se, hvad der skal laves om på. Men det er i hvert fald sådan, vi starter. Okay, det var hurtigt. Vi kom til det her. Vi har simpelthen modtaget et bud på Loftus-Cheek fra Leverkusen. Okay, fair play. Som I kan se her, ja, vi modtog også lidt bud på Timo Werner fra Barca. Jeg tog den ikke engang med, fordi det ville være fucking godt svært at sælge ham. Men Loftus-Cheek har vi modtaget et bud på fra Leverkusen. Og jeg er sgu lige på det punkt, hvor jeg vil sige... Lad os acceptere det. Jeg har ikke rigtig planer om at bruge ham anyway, så hvis vi kan få nogle penge i banken derfra, I'll take it. Og mine damer og herrer, så er det altså blevet tid til den første kamp i den nye serie her. Vi har altså en venskabskamp i den her lille cup-turnering mod Montpellier, som er det nemmeste hold i vores gruppe, så det er også dem, vi siger, okay, vi skal ud og have en god start, vi skal ud og slå dem. Vores holdopstilling, jeg stiller op med absolut stærkeste, bare fordi nu vil jeg gerne prøve det, jeg gerne se, hvordan det fungerer, så jeg hurtigst muligt kan få styr på det frem mod sæsonstarten i hvert fald. Så ja, der er ikke så meget andet end, vi skal bare ind og få den spillet. Stærk det der, Zuma, lægger et højt pres, får den op på Werner, lægger den lige af til en Kai Havertz her, og er der nogen med? Det ved jeg ikke. Vi har en Pulisic. Stærk lavet. Lægger den ind til Timo Werner. Første afslutning på mål. Og første mål til os. Og det var vist... Det var lidt for nemt. Men okay, vi tager det selvfølgelig gerne. Timo Werner. Første mål i klubben i sin første kamp efter kun 8 minutter. Og det er selvfølgelig en drømmestart. Okay. Timo Werner igen. Lille opsnapning her. Og der skal vel også stå 2-0. Og det gør der også... Lille kølig. Hvad fanden kalder man det? Det var en low driven. Ja, det var det ord, jeg lige efter. Low driven fra Timo Werner, der gør det til 2-0. Efter 12 minutter, og... ja, det kunne godt ligne, at det her var sådan en kamp, vi skulle have spillet på legendarisk. Oi. Tool, okay. Stærk glad ham. Lille hæl til Kai her. Der er masser af plads over modsat til Hakim Ziyech. Opsnapper bolden her, lægger den ind til Kai Havertz, lægger den tilbage igen. Ej, hvor er det køligt, det der. Og nu gør jeg selvfølgelig også bare det her, fordi nu er det lidt for nemt. Okay, 3-0 efter 18 minutter. Skal vi så ikke bare lige hurtigt blive enige om, at måske var verdensklasse lidt for let at sætte det på mod hold som Montpellier? Det har jeg lige tankerne til fremover. Stærkt, lad os spille Guetta. Løber egentlig bare her. Vi har en Kai Havertz med. Det var så Werner, den kom til. Okay, Kai Havertz får den her. Lægger den af. Lægger den af igen. Werner med afslutningen. Okay, det var svagt. Godt spillet af Montpellier. De kommer faktisk igennem her. Måske kan de også lige komme til deres første mulighed i kampen. Godt spillet. Zuma kommer ned, men for afslutningen er stadig alligevel. Går heldigvis forbi mål, og vi holder sig der renbuer i første halvleg. Og sad fuldstændig på den i første sådan 25 minutter. Efter det, så har Montpellier egentlig bare lige spillet den rundt. Og så kom de så lige til en chance der til allersidst. Men altså, ikke så meget at komme efter der. Vi får en fuld fortjent.
Og det er lige meget rimelig godt styr på det. Og det er også derfor, jeg kommer til at gøre det, som jeg gør nu. Det er måske også noget, jeg kommer til at benytte mig af sådan fremover. Det er simpelthen, at man kan se, at altså man kan springe til resultatet, eller du kan simulere resten af kampen. Og jeg tror egentlig bare en gang imellem, hvis det er, at vi står i sådan en situation her, jeg får en 3-0, det er mod Montpellier. Lige så godt bare simulere resten af kampen. Så det er det, jeg tænker, jeg gør her i hvert fald. Og så forhåbentlig smider vi ikke det hele. Nu må vi se, hvad der sker. Igen, det er allerede på den her måde, hvor man kan hoppe ind i kampen igen, hvis det er, det går helt galt. Men lad os se, hvordan det fungerer. Vi kan se Montpellier med bolden her. Det må være dem, der er de orange. Okay, jeg ved ikke, om man kan speede det her op på en måde, fordi det går sådan en lille bitte smule langsomt. Jeg havde egentlig håbet, det gik lidt hurtigere, men okay, fair. Vi kører et kontra her. Werner med bolden. Dribler jo åbenbart meget godt. Pulisic der får en chance, kan jeg sige. Okay, og der er så... Okay, der var offside, tror jeg. Fair play. Kan man virkelig ikke sætte den til at gå hurtigere her? Fordi det ville jeg egentlig lidt ønske, man kunne. Det kunne man åbenbart ikke, men vi skår i hvert fald til 4-0. Timo Werner med hat-tricket. Let's go. Det jeg lige gjort, det er, jeg bare lige sprunget ind i kampen igen, fordi så gør jeg i stedet for det her. Spring til resultat. Okay, jeg havde honestly troet, at det gik hurtigere, når du simulerede sådan der. Det ved ikke, om man kan lave om på. Det var lidt træls, synes jeg. Sådan er det. Vi vinder 4-0 samlet. Får altså scoret 3 af målene selv, og så er det altså Timo Werner også, der laver en enkelt base, mens vi simulerer. Så er vi altså ude igen, og der er en ting, jeg plejer at gøre sådan i starten af en karriere altid. Det er simpelthen at gå ind og kigge på spillerne og tænke, eller ligesom gå igennem og sige, er der nogen, vi vil af med? Man kan sige, vi har Kepa, vi har Caballero, vi har Mendy. Så det er i hvert fald tre keepers, vi har. Så det er der ikke, det er der ikke så meget, der skal gøres ved. Det er egentlig fint tilfreds med. Venstrebakke skal vi selvfølgelig skille os af med en. Vi skal af med Barbara Ramon, og vi skal nok også gerne af med enten Alonso eller Emerson. Jeg tænker, at ham vi går af med, det bliver en Alonso, fordi han er ældre, og han er også, hvad kan man sige... En, der ikke rigtig kan udvikle sig til mere, end han er i forvejen. Altså, Emerson kan måske trods alt blive, I don't know, et eller andet for os i hvert fald. Så jeg tænker, vi gør, det er, at vi smider Alonso på transferlisten, og vi smider Barbaraman på transferlisten også. Der er simpelthen ikke nogen grund til, at vi pøller ham overhovedet. Gyhi er udlejet, Ampadu er udlejet. Vi skal i hvert fald også af med en masse af de her forsvarsspillere. Dem har vi masser af, som vi kan se. Okay, vi har en Kutsumar, vi har Thiago Silva, AC Tomori. Det er sådan... Og Rydiger også, det er sådan de fem, jeg i hvert fald helst gerne vil beholde. Men jeg skal, kan vi lige så godt få solgt absolut ingen forestilling om nogensinde at bruge ham. Så skal vi selvfølgelig have lejet ud, ligesom vi gjorde det i virkeligheden. Og så tænker jeg, at Tomori bliver den, vi lejer ud også. Og så holder vi altså til Rydiger, AC, Silva og Sumar. Det må være de fire i hvert fald. Aspilicueta på højre bakken selvfølgelig beholder vi. Vores kaptajn, kan man sige, Reece James, beholder vi også. Godt talent kan nå at blive til meget endnu. Hvem har vi ellers her? Sabakoste og Chalobah lånt ud. Bakayoko han spiller vi også af med. Ham kan vi få solgt, fordi så har vi en Kante defensiv midter. Vi har Kovacic, vi har... hvor bliver han af her? Vi har Sorginho og så videre. Måske vi skal ud og investere i en anden defensiv midtbane. Det kunne være en mulighed i hvert fald. Det kunne være en oplagt mulighed. Loftus-Cheek som sagt er vi ved at sælge, men vi kan lige skal lige se ham på transferlisten også bare lige for en god ordens skyld. Og det gjorde vi også med Bakayoko, yes. Van Ginkel, igen, jeg er også bare ved at rydde ud i spillerne nu, fordi der er simpelthen så mange spillere på den her liste her, som jeg aldrig nogensinde i min vildeste fantasi kommer til at bruge. Heller ikke Drinkwater. Han må gerne komme langt, langt væk fra truppen, faktisk. Billy Gilmore er en spiller, der godt kunne blive spændende for os, men igen, jeg har svært ved at se, hvordan han nogensinde skal få spilletid. Så som udgangspunkt sætter han på lejelisten. Hvis han ikke bliver lånt ud, så må vi jo prøve, så vidt vi kan, at få ham integreret på holdet på en eller anden måde. Dem her, alle dem her beholder vi selvfølgelig også Mason Mount. Victor Moses er en anden spiller, vi kan komme af med også. Pulisic ingen tvivl om, vi beholder ham. Hosnodori er lidt i tvivl om endnu. Jeg tror, vi beholder ham til at starte med, men nu må vi lige se, hvad der sker. Og så har vi altså de tre angriber her, og spørgsmålet er, om vi også skulle skille os af med en af dem. Det kunne godt være, at vi måske skulle af med sådan en som en Olivier Giroud. Sæt ham på transferlisten til at starte med, og så er det i hvert fald ordnet. Så må vi se, hvad der sker. Vi har i hvert fald fået lidt mails her. Først og fremmest er det Loftus-Cheek, som officielt er blevet solgt til Leverkusen. Vi har fået 21 mil i vores transferbudget, hvilket er super lækkert, fordi så igen, vi kan gå ud og investere i en anden defensiv midtbanespiller. Vi skal have nogle, vi har set, okay, vi har fået en masse spillersamtaler her. Simpelthen alle sammen er faktisk bare tilfreds.
ja, okay, alle er tilfredse med, at vi har sendt dem afsted. Fint nok. Så han siger, tak, jeg tror, at et lejeophold i en ny klub er lige det, der skal til for at købe mit spil. Dejligt, vi ser ens på det. Skide godt. Den er Drinkwater. Jeg er glad for, at du har sat mig til salg. Jeg har ikke været lykkelig her, og jeg tror, at det vil være bedst for alle, at komme videre til en ny klub. Formel og tak. Det virker ikke til, at du har fundet dig til rette her i Chelsea, så du vil næppe blive savn. Og ja, okay. Det var ikke sådan, jeg havde forestillet mig, at jeg ville have sagt det. Men fair nok, fuck Drinkwater, han er faktisk mega trash. Jeg er glad for, at du har sat mig til salg. Jeg har ikke været lykkelig her, og igen. Her, okay. Bakayoko, det er lidt synd for ham, okay? Vi vil ikke gå så hårdt på ham. Drinkwater har været trash. Vi vil ikke gå så hårdt på Drink eller på Bakayoko, selvom han også har været trash. Men vi går med den her i stedet for. Jeg er glad for, at vi ser ens på situationen. Jeg tror også, at skiftet ville være godt for dig. Og det er altså også det, som vi gør. En ting, jeg egentlig kom til at tænke på, som jeg synes var meget sjovt i forhold til sidste år i Kongerne Premier League. Hvis man kigger på nogle af de spillere, jeg hentede der, der hentede jeg blandt andet en Timo Werner. Jeg hentede blandt andet Kai Havertz til klubben. Og jeg hentede også sådan noget som en ny venstreback ind, som klubben så også har gjort i virkeligheden. Så jeg elsker virkelig, at mange af de ting, jeg egentlig har gjort i sidste års karriere, hvor det faktisk er kommet til virkelighed her også. Vi mangler selvfølgelig lige en Sancho, som også var sidste år. Men apropos store transfer, så har jeg faktisk ved det at kigge på lidt måder, vi kan forbedre det her på. Fordi igen, jeg tænker sådan, den oplagte må være at få skaffet en ny defensiv midtbanespiller. Fordi så kan vi køre noget Jorginho, Kante, Kovacic. Og så selvfølgelig den fjerde defensive midtbanespiller, og så rokere mellem dem. Og måske eventuelt se, om vi skal skille os af med en af dem endda, fordi det kan også være, at vi kommer til at have for mange. Men det tager vi til den tid. I hvert fald så har jeg kigget lidt på nogle mulige transfers, og der har vi altså, skal jeg sige, det må være her, vi finder dem. Der har vi altså kigget på, hvis vi lige skipper det her en gang. Ja, tak. Vi har Casemiro, vi har Ndidi, og vi har Zakaria. Alle tre spillere. Klasse spillere. Casemiro, højst rated selvfølgelig. Og kun 28 år gammel alligevel, og så har stadig en del år i sig endnu. Dog er han også en rimelig dyr herre. Jeg er spændt på at se, om Real Madrid kunne tænke sig at skille sig af med ham i hvert fald. Hvis det ikke går med ham, så har vi i hvert fald to sådan lidt mere lige til spillere her. Vi har altså en Didi, og vi har en Zakaria. To unge defensive midtbanespillere, som begge to er verdensklasse for deres alder allerede. Vi kan også bare se på nogle af deres stats. 23 år, 4 fish rated, 23 år, 3 fish rated, virkelig, virkelig fornuftigt. Og jeg tænker altså, at pointen er, at vi går ind og byder på de to også, eller egentlig byder på alle tre. Og så må vi jo selvfølgelig se, om der er nogen af dem, eller om der bare er en af dem, vi kunne få fat på. Det kunne i hvert fald være sindssygt lækkert. Vi kan så se, at den næste kamp, vi skal spille, er mod Real Madrid, som slog Leipzig i deres første kamp, og det er derfor, vi ligger på en del førsteplads lige nu. Så er det selvfølgelig dem, vi skal ud og konkurrere med. Nu vil jeg have sagt, hvis det var, vi skulle spille mod den nu, men den gemmer jeg altså til næste episode, fordi jeg vil heller ikke have, at vi kører alt for meget kamp allerede nu. Der skal vi da bare fokus på starten af, hvad kan man sige, opstarten af holdet i hvert fald. Så nogle af jer sidder sikkert og tænker, fuck hvor nederen, og det kan jeg egentlig godt forstå. Men så er det altså godt, at der allerede snart kommer en ny episode af Kongerne af Premier League. Og det lover jeg den her gang. Ikke noget bullshit med, jeg siger, den kommer sådan om 2 dage, og så kommer den så om en måned eller sådan noget. Jeg vil ikke sige, hvornår den kommer endnu, men den kommer i hvert fald ikke. Der går ikke en måned endnu i hvert fald. Altså, den vil i hvert fald roligt love. Men ja, udover det, så var det altså det for den her første episode af Kongerne af Premier League, mine damer og herrer. Vi er tilbage, og jeg håber selvfølgelig, at jer, der har set første episode, lige vil følge med fremover også. Det gør det mere spændende at have et publikum, der ser med helt fra starten af selvfølgelig. Og det her plejer også at være en af de serier, som generelt alle mine subscribers plejer at efterspørge. Så jeg håber selvfølgelig også, at I er lige så tilfreds med, at serien endelig er tilbage. Men for nu, så er der altså gerne at sige en tusind mange gange tak, fordi alle sammen alle sammen. Hvis I har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe til I så mere. Og vi ses.